Radikalkøbing. Skal vi se rundt? Jeg kan ikke have den med folk. I Radikalkøbing, der hjælper vi hinanden. Her hjælper vi alle sammen hinanden. Det er Clara. Jeg kan lige låne din. Jo, selvfølgelig. Tak. Hvilken stol er det, du sidder på? Kan jeg få en af dem? Nej, jeg sidder lidt på dem begge to i dag. Det er helt okay. Du skal ikke overanstrenge dig. Du skal bare gøre dit bedste. Okay, lidt op. Lidt op. Lidt ned. Yes. Her i Radikalkøbing er vi alle. I Radikalkøbing er vi stærkere i en samlet enhed.